Morten, vi savner dig. Ja, Morten, vi savner dig. Vi savner dig, selvom du er et kvej. Vi savner dig, Morten. Vi savner Morten. Gør vi ikke også, Patrick? Ja, vi savner Morten så forfærdelig meget. Og folk tænker, at jeg er skør, når jeg sidder her uden bukser på. Ja, Morten, du er en ven. Du er flinkere end ham, der Glenn, nede fra C. Og Morten, du er så sej. Du er lidt af et kvej, men vi elsker sgu dig, for du er vores ven. Han er vores ven. Er han ikke også vores ven, Patrick? Han er vores ven. Er han ikke også ven, Patrick? Han sagde jo. Ja, Morten, du er modig og dristig, klog og dygtig. Ja, du er samfundets svar på Elvis Presley, og du er sød og rar. Næsten ligesom min far. Men Morten, vi savner dig. Kom nu hjem til mig, væk fra Niels Bohr Instituttet. Ja, Morten, vi savner dig. Jeg sidder inde i computerlokalet, og nu kommer der en. Gå nu væk med jer. Vi savner dig så meget. Ja, vi savner dig så meget. Er det ikke også rigtigt, Astrid? Hun svarer ikke. Hun savner dig ikke. Men hun kan da være ligeglad, for hun har ikke nogen. Ja, Morten, vi savner dig. Vi savner dig. Vi savner dit humør og din klogskab. Vi savner dig, tro mig. Vi savner dig, det er forfærdeligt. Vi savner dig, Morten.